kender det måske. Du skal over et ureguleret fodgængeroverfelt, men bilerne stopper ikke. Situationer som denne, hvor et ældre ægtepar giver udtryk for, at de gerne vil over vejen, men der er ingen af bilerne, som stopper op, selvom de ifølge færdselsloven skal. Paragraf 27 stykke 7 siger, kørende, som nærmer sig et fodgængeroverfelt, der ikke er reguleret, skal afpasse hastigheden, således at de ikke er til ulempe eller fare for fodgængeren. Den kørende skal om nødvendigt standse for at lade de gående passere. Her endnu et eksempel på en situation, hvor bilisten skal stoppe op, men undlader at gøre det. Den grå bil i den anden vognbane gør heldigvis, hvad den skal. Ifølge vores tal, som tæller næsten 1600 scenarier, står bilerne ikke i over 35% af tilfældene, mens hos cyklister er tallet over 70%. Her 2 scenarier. Først en med en fodgænger og senere en cyklist, hvor de giver udtryk for, at de gerne vil over, men bilerne og cyklisten stopper ikke. I nogle tilfælde kan det blive farligt. Tag en situation som denne. 2 børn stiller sig klar til at gå over. Bilen stopper op, men lastbilen i modkørende vognbane suser videre. Her nærmer vi os et fodgængeroverfelt fra bilens perspektiv. Vi sænker farten og er opmærksom på, om nogen gerne vil over. I dette tilfælde vil flere fodgængere gerne over fodgængeroverfeltet.